Hej og velkommen til jer alle sammen. Jeg hedder Henrik, og det er mig, der har fornøjelsen af at byde jer velkommen til dagens workshop. Har glædet mig utrolig meget. As you know, Spangenberg & Madsen stands for quality and expertise in a wide range of technical fields. We have a long and proud tradition of delivering solutions that are not only technically sound, but also sustainable and future-proof. Im heutigen Workshop werden wir uns darauf konzentrieren, wie wir generative KI, einschließlich Technologien wie ChatGPT, nutzen können, um unsere Arbeitsabläufe zu verbessern, die Qualität unserer Ergebnisse zu steigern und unser Verständnis von KI zu erweitern. 研讨会的目标是探索和确定人工智能，在那些具体应用领域可以帮助我们简化工作，创造创新性的问题解决方案，并改进项目决策。Jeg ser frem til en dag sammen med jer, hvor vi sammen udforsker de nye muligheder, som teknologien giver os. Målet er, at vi alle forlader denne workshop med nye idéer og fornyet entusiasme for, hvordan vi kan bruge generativ AI i vores daglige arbejde. Velkommen.